Hey guys, this is Jimmy. He's a guy I'm sleeping with. Velkommen i kassen med David Bjerre, så skal vi snakke om komediedrama-serien You're the Worst, Season 1 for 2014. Good job in there. Getting married doesn't remove you from the burden of having to act like a human being. Totally, those two are doomed. Right? Has any couple ever had a more dishonest start to a marriage? I mean, the balls to have a traditional Catholic ceremony. When she's already had 2 abortions. Mm. And can only orgasm through anal. Mr. and Mrs. Cudimaccio. Old Cudimaccios. You're pretty. Thanks. How do you know her? I'm friends with the sister. Friends with Fat Lindsay? Yeah, me and Fat Lindsay are hella close. So, what you heard about me? Nothing, just that you're the worst. Says the girl who just stole a blender from a wedding. Jeg må blankt erkende, at jeg ikke er særlig god til at se tv-serier. Ligesom om, at ja, det er bare federe at se film, og specielt når man skal sådan anmelde dem, så er det jo også meget fedt, at man kan se en 2 timers film, og så få en anmeldelse ud af det, i stedet for at skulle se 20 gange 1 times tv, og så stadigvæk kun få en anmeldelse ud af det. Så det er sådan lidt mit problem. Men af og til, så bliver jeg alligevel hooked af en eller anden tv-serie, og det gjorde jeg altså den her You're the Worst. Og grunden til, at jeg overhovedet hørte om den, det er fordi, der sker noget, siger det på en lidt kryptisk måde, der sker noget i anden sæson. Og jeg synes, det lød virkelig cool og anderledes og spændende, så derfor så tænker jeg, så tager vi den fra en ende af og prøver den. Så jeg så de 2 eksisterende sæsoner, der er ude på 9 dage. Og bare lige for at få formatet på plads her, så snakker vi altså afsnit med en spilletid på lidt over 20 minutter. Sådan en faste komediestil, seriestil. Vi snakker single camera komedie, så det vil sige, det er ikke sitcom-stilen. Og der er som sagt 2 sæsoner på henholdsvis 10 og 13 afsnit. Det er You're the Worst. Og i det her show, så snakker vi kun om første sæson, så vi når altså ikke til det, der sker i anden sæson. Og der vil være mini-spoilers undervejs, men jeg vil våge at påstå lidt, når vi har at gøre med sådan en tv-serie her, og en tv-serie, som vi ved fortsætter, jamen så vil det ikke være noget, der forhindrer en i at sætte sig ned og nyde serien og følge med alligevel. Det er i hvert fald det, jeg vil våge at påstå. Men lad os komme i gang med at snakke lidt om You're the Worst. Først plottet ganske kort. Dette her er simpelthen historien om 2 forfærdelige mennesker, der mødes og bliver forelsket i hinanden. Sådan da, forelsket. Sådan, ja, lidt. Vi møder Jimmy Shive Overly, som er sådan en knastør britisk forfatter, som har en enkelt bog bag sig, der ikke rigtig blev nogen dundrende succes. Men han forsøger sådan at leve det store forfatterliv baseret på den bog, selvom der ikke rigtig er nogen, der har læst den. Så møder vi også Gretchen Cutler, som er en fræk, energisk ung kvinde. Hun nyder tydeligvis at leve et liv med en total mangel på forpligtelser. Og så, altså bortset fra jobbet, hvor hun reelt har noget at lave, nemlig hun er PR-ansvarlig for forskellige musikere. Men i sin fritid, så lever hun lidt mere løsslåben tilværelse. Og de er begge i 30'erne, de her 2 folk, og de mødes ved et bryllup, hvor fidusen er, at han laver en skandale, fordi bruden er hans ekskæreste. Og hun står til det her bryllup også og hader det faktum, at alle hendes veninder bliver gift og bliver kedelige og får familie og sådan noget, mens hun igen stadig lever det her lidt løsslåbende liv. Så af forskellige årsager, så havner de 2 i seng sammen, og de er naturligvis 100% overbeviste om, at det her det bliver en one night stand, og de aldrig nogensinde kommer til at se hinanden igen. Fordi det er jo også det, at ingen af dem tror på den der store kærlighed, og ingen af dem tror på monogami, og ingen af dem gider rigtigt at indordne sig under samfundets definition af, hvad et forhold er. Og så oven i det, så er de begge 2
kyniske, giftige og ofte ubetænksomme mennesker. Men det betyder så samtidig også, at de rent faktisk er perfekte for hinanden. Wow! Look at you, you're like an animal. Like some albino gorilla. It's your fault, baby. Walking around with that ass. You know, erections can be wasted. You will get another one. Oh, I like this one. And I thought all Englishmen were sexually repressed. Now you're thinking of the Welsh. So you're just gonna watch me then? I literally can't look away. You're not gonna ruin this for me. Okay. Doesn't bother me. One bit. Good. This is gonna happen. Glad to hear it. Damn it! Ah! I win! Oh, anyway, I just started my period 2 days early. Oh. It's your fault, buddy. You're the one who smacked the side of the ketchup bottle over and over. Okay, well, so I'll see you in 5 days or so. What? Seriously? What, do yours last longer? Serien her er skabt af Stephen Falk. Han har produceret afsnit af Weeds og Orange is the New Black. Og så har han været producer på noget, der hedder Filmpicks, og været på det i mange år. Det kender jeg ikke rigtigt, må jeg tilstå. Så, men han er ikke sådan noget kæmpestort, han har skabt før i sit CV, i hvert fald, hvad jeg lige kunne gennemskue. På rollelisten så har vi Chris Gere, som spiller Jimmy Shive Overly, fantastisk navn i øvrigt. Han er dukket op i en masse britiske ting, som for eksempel, altså han er med i nogle tv-serier som Trolleyed eller Waterloo Road. Han har en lille rolle i Clean Skin, også britisk film, og så spiller han rent faktisk kongen i Prince and Me 3, som er åbenbart en eller anden director-videofilm, der er lavet på et andet tidspunkt. Så han er ikke sådan en gut, man kender sådan super meget til, ved at være på at stå Chris Gere som Jimmy. Så har vi Aya Cash, der spiller Gretchen Cutler. Og hende har man måske set som Leonardo DiCaprios assistent i The Wolf of Wall Street. Hun dukkede op i afsnit af The Newsroom. Og i en falderet tv-serie, der hedder Traffic Light, igen, der er ikke sådan det store kæmpe, man sådan husker hende fra, men det er jo fair nok, man skal jo starte et sted. Og de her to, de er super søde sammen, det kan jeg lige så godt sige, det er ligesom livsnerven i tv-serien i sagens natur, at forholdet mellem de to og deres interageren sammen og sådan noget, det er perfekt, og det gør ondt helt ind i hjertet, når de skændes, og det er jo det, der er det vidunderlige. Derudover så bliver historien her i You're the Worst bygget ud med to ekstra karakterer. Vi har Edgar Quintero, som bliver spillet af Desmond Borges, som har været med i sådan noget som Mr. Popper's Penguins. Jeg kender ham ikke. Men Edgar er simpelthen den gut, der bor gratis hos Jimmy. Og som betaling for det, så laver Edgar mad til ham og sådan noget. Og han er ligesom... Han er ligesom den der lille engel, der sidder på skulderen af Jimmy af og til, som Jimmy kun nogle gange lytter til, men som alligevel af og til får lov til at banke ham på plads, når Jimmy er ved at gå ud på og gøre slemme ting. I'm sorry, I have to do this. Now, I don't mind you being jerky with me, because I know you care. No, I don't. Yes, you do. Is this an animal living in my house? But Gretchen stayed, okay? You say she forced you, but we both know there's not a person on this planet that's ever had a good outcome trying to force you to do anything. She stayed, man. And that means something, whether you want to admit it or not. I'm gonna let you go now. Why would I even listen to you, eh? You're a mental case. You're like a billion medications that all say take for batshit craziness. I was defending our country. Oh, please. You weren't defending anything except for the business interests of evil men. Jimmy, our country is the business interest of evil men. Edgar, han er samtidig veteran fra, ja, det må være Irak-krigen, og lider af en masse forskellige problemer, og er sådan lidt spøjsgud i virkeligheden, og han lider simpelthen reelt af posttraumatisk stress disorder, PTSD. Og hvis man lige har glemt, hvad det helt præcis går ud på, så kan man jo bare lytte til Lindsay. He's previously taken dick. PTD, if you will. PTD? Okay, so what if there's a guy that I haven't taken? But I did maybe... Slob on it?
still wouldn't count. You've got to rule out previously taken or sucked dicks. PTSD. That's what Edgar has. Okay, det var måske ikke helt den rigtige definition. Og en anden omstændighed hedder, Lindsay er Gretchens bedste veninde, og, og hun, er, hun er ligesom også den, der er de her fire karakterer, der sådan er ligesom hovedfokus i serien. Selvom vi har selvfølgelig parret i centrum, så har vi Edgar og Lindsay ved siden af os. Og hun bliver spillet af Keith Donahue, tror jeg man siger, eller Catherine Donahue, og hun er kan åbenbart synge, så hun har været med i sådan noget som Pitch Perfect og Grease Live for nylig, så det er meget sjovt. Lindsay-karakteren starter som sådan en veninde, der repræsenterer det kedelige, normale forhold. Hun er nemlig blevet gift med en fyr, der er totalt ligegyldig. Men meget snart, så bliver hun den, der repræsenterer, hvad der sker, hvis man opgiver det der kedelige, normale forhold og får en nedsmeltning ganske enkelt. Fordi det, Lindsay gør, hun tager på en total nedtur med sex og stoffer og mere sex og masser af mad og sådan noget sex. Men det er altså den underholdende variant. Det er ikke sådan den dramatiske nedtur. Det er mere sådan den, vi får lov til at grine af. Det er okay. Så hun har nok at se til, den kære Lindsay. Derudover har vi i periferien på de fire hovedkarakterer der, så har vi Becca, som er hende, der blev gift i starten af serien, som er Lindsays storesøster. Og så bliver spillet Janet Varney, som jeg må indrømme, jeg ikke kender. Vi har Paul og Vernon, som er ligesom de to fyre til de her to søstre, og som også bimser rundt og laver mærkelige ting. Og så har vi knægten på den anden side af vejen, Killian, som pludselig dukker op af og til, sådan, så der er sådan lidt interagerende med det. Og så følger vi også på Gretchens job, følger vi tre rapper, som hun altså repræsenterer som del af sit arbejde. Sam Dresden, som er ligesom hovedrapperen i det her, og Shitstain og Honeynuts, som er hans to venner. Det er ligesom de karakterer, vi leger rundt med her i You're the Worst. Yeah, that's good. Oh, don't stop, you son of a bitch. Oh, you just spit on it? Yeah? You just spit on my vagina. So? Don't. Why? Why don't spit on my vagina? It's saliva. It's gonna get there anyway. Det overordnede tema sådan her i første sæson af serien, det er simpelthen ganske enkelt den konstante kamp mod det normale, det kedelige. Kampen for ikke bare at blive et almindeligt par. Det er ligesom det, som Jimmy og Gretchen frygter allermest. Og samtidig så forsøger de at kæmpe mod de her følelser, de har for hinanden, der sådan ikke rigtig kan ignoreres. De kan jo sige lige så meget, de vil, at de ikke er et par, men det bliver ikke mere sandt, jo flere gange de siger det, fordi der ligger bare i kortene, at de passer så godt sammen, at de bliver nødt til at høre sammen på et eller andet plan. Og det er ligesom om hver skridt, som et almindeligt par vil tage i turen på deres forhold, er en nærmest umenneskelig udfordring for de her to, fordi de nægter at være et par. Altså den første overnatning for eksempel skaber naturligvis drama. Bare beslutningen om ikke at gå i seng med andre mennesker og være eksklusiv, det er et stort drama. Det at Gretchen skal have nøglen til Jimmys lejlighed, kan de få enormt meget drama ud af. Og de her to karakterer, altså Jimmy og Gretchen, de kæmper en brav kamp for ikke at gå i parforholdsfælden. Men altså, efterhånden så går det simpelthen op for dem, at de har noget sammen, der bare ikke kan nægtes. Og hermed ikke sagt, at de ikke kommer til at bide hovedet af hinanden undervejs, eller knuse hinandens hjerter, men de har et eller andet sammen. Og det er selvfølgelig det, der er seriens postulat, at de sådan stille og roligt og uundgåeligt går hen mod det forhold der. Så første sæson repræsenterer simpelthen hele den rutsjetur, de må igennem for at nå til den erkendelse. Altså fra den helt første flirt til den tidlige panik over at være på vej ind i et forhold, til den begyndende kærlighed, de deler, til brodet, som vi ved kommer, og som også kommer her i første sæson, og så til sidst kommer vi selvfølgelig full circle, og de bliver til at indse, at de må prøve at give deres forhold en reel chance.
That's a frittata. Mm-hmm. It's an egg-based dish similar to an omelet. I know what a frittata is. This one has leeks and goat cheese. I saw the recipe on Rachel Ray. You're not supposed to watch her. The doctor said that your obsession with her is unhealthy. I know. But every minute that I'm watching her, I'm not doing heroin. Except sometimes I'm also doing heroin. You know, she asked for a key. Who? Rachel Ray. Who'd you think? Rachel Ray could have a key. Can you believe she would do that? Oh, I mean, keys open doors. It's not a key. It's a symbol. Of what? Of the unceasing, inexorable march of everything towards predictability, blandness, and mediocrity. It's the Rachel Raying of the world. A cozy world full of home-cooked meals and graceful weight fluctuation. I'd live in that world. Humoren i serien, og inden vi kommer alt for langt, så ja, lad os lige huske, det er jo rent faktisk en komedieserie, sådan rent teknisk set. Humoren i serien er sådan en balance mellem kyniske observationer over parforhold og den slags til popkulturreferencer, og så bare straight up slapstick humor. Og det er meget sjovt, fordi jeg er jo en stor fan af Friends, og har set Friends til døde, så mange af mine sådan, komediereferencepunkter er fra Friends. Og jeg bemærkede rent faktisk, at You're the Worst stjæler et par idéer fra Friends, eller måske er det bare sådan universelle komedieserie-idéer, men det er i hvert fald idéer, jeg kan huske fra Friends. Der er for eksempel den her scene i et af afsnitten her i You're the Worst, hvor Jimmy kommer hjem og ser Gretchens lejlighed, som er det mest uhumske rod, man overhovedet kan forestille sig. Og jeg kan slet ikke lade være med at tænke på den episode, som hedder The One with the Dirty Girl fra Friends, hvor Ross kommer hjem, eller får hooket op med en smuk blondine, spillet af Rebecca Romijn, rent faktisk, og kommer hjem til hende og finder ud af, at hun lever som et svin, og kan han så leve med det, hvis hun er en smuk pige og sådan noget. Det er lidt det, der er ideen. Og den idé har de ligesom taget og kørt ind og brugt i You're the Worst, fordi Jimmy kommer hjem og ser netop, at Gretchen lever som et svin. Men det er så også meget kendetegnende for serien, at den bruger den situation til noget mere senere, fordi den får rent faktisk noget dramatisk ud af den joke, der hedder Gretchen bor som et svin. Og den får også ovenikøbet ekstra punchlines ud af det senere i serien. Så det er ikke bare den her one scene joke. Han træder ind og ser, at hun lever forfærdeligt og sådan noget. Altså, den får noget mere ud af det end det. Så det er derfor, jeg ikke har noget mod, at den stjæler nogle af de idéer fra andre komedieserier eller ting, jeg har set før. Fordi den bruger det som regel rigtig godt, og den får noget mere ud af det end som så. Og det er måske også, fordi vi er ude i noget, der er mere avanceret og mere dybt end bare en sitcom. Alt får ligesom et ekstra mørkt twist her i You're the Worst. Hermed ikke sagt, at der ikke er plads til slapstick tåbeligheder, men det er faktisk ofte de to bikarakterer, som får lov til at skære ud i de her virkelig skøre situationer. Altså stakkels Edgar og Lindsay, de kommer ud i nogle forfærdelige ting undervejs. Og ofte så fungerer deres falden på halen, komedie, eventyr, som en kontrast inden for samme episode til de rent faktisk alvorlige ting, som vores centrale par ligesom kæmper mod, som egentlig ikke er komediestof. Og det, jeg synes, det er lidt fascinerende det der med, at man har en komedieserie, for det er You're the Worst selvfølgelig på en anden plan, men jeg synes, det er fascinerende, at man har en komedieserie, som reelt ikke er komedieserie meget af tiden. Og ikke fordi det er noget nyt. Altså nu ser jeg den ikke selv, men folk der snakker om Louis med Louis C.K. Snakker om, at den er grænsen til deprimerende at se, simpelthen fordi den er så forfærdelig den. Og det skulle jo også teknisk set være en komedieserie. Det er specielt noget af de her single camera komedier kan. Og hvis man husker tilbage til sådan noget som klassikere som for eksempel MASH, flirtede jo også med nogle enkelte afsnit, som rent faktisk handlede om krigens gro, og som overhovedet ikke var morsomme på noget tidspunkt. Som bare var dramatiske og alvorlige og nasty. Og det er noget, nogle af de her single camera comedies kan. Eller jeg husker for eksempel også en tv-serie som Sports Night, der rent faktisk startede som noget, der havde dåselatter på. Indtil man sådan stille og roligt fik faset det ud, og så endte noget, der var tættere på almindelig dramaserie, ganske enkelt. Meget fascinerende. Men lad os heller ikke glemme, at der også er komedieserier, altså sitcom-komedieserier, der har
flirtet med alvorligt drama. Og altså, lad mig bare tage fat i sådan en som Friends igen. Der er jo de her afsnit, hvor Ross og Rachel for eksempel bryder op. Der er benhårde, som overhovedet ikke er humoristiske på noget tidspunkt. Og jeg kan heller ikke lade være med at tænke på sådan en serie som Eight Simple Rules for Dating My Teenage Daughter, som jo havde John Ritter i hovedrollen som faren i den her familie. Og han døde jo simpelthen under optagelsen til, jeg tror det var starten af anden sæson eller sådan noget i den stil der. Og det skrev man jo simpelthen ind i tv-serien, sådan så at familien mistede deres far. Og de afsnit, der ligger efter det i komedieserien, er overhovedet ikke sjove. De er brutale, for at sige det mildt. Og det kan man altså godt inden for det her format, sådan en halv times historie, eller 22 minutter, eller hvor meget det er. Med overskriften komedieserie, ja, så kan man altså godt få plads til noget ordentligt drama ind imellem os. Det er gjort før, og You're the Worst gør det rigtig godt. Og måske er det også fordi, at historien om et parforhold bare, og med dertilhørende op- og nedture, altså det virker virkelig velegnet til sådan en balance mellem komedie og drama inden for det her format. Og det er ikke fordi serien her lægger skjul på, at det er det, den vil, fordi allerede fra første afsnit, så kaster den sig ud i scener, som jeg ved vores påstå kan beskrives som ren drama. You know your purse had food in it. It was covered in ants. Who keeps food in their purse? Whoa, what's your problem? Well, I've had a really shitty day. And then I come home to find that my bedroom is a goddamn 50s sci-fi movie. And why would you stay over, huh? Amateur hour. Here I was worried you were going to get the wrong idea about last night, so thank you for saving me the speech. You were going to make a speech? Forget it. Yeah, no kidding. Save your breath. I don't know what planet that you're from, but on my planet, someone like you does not just get this. Congratulations. You bagged a weakened gazelle. That's right. I'm still stupid hooked on someone else who is eons further than you in the evolutionary scale in all categories, except maybe unearned ego and back fat. Oh, what? You so value honesty, you had to chew a bride out on her wedding day in the name of it? Why don't you face this giant hunk of truth, Jimmy? There's a fat asterisk next to my name on your skank-ridden little bone list, and it reads, she probably would have gone home with anyone that night. Og i den her sammenhæng, så skal det altså lige gentages, at det her vil jo naturligvis ikke fungere uden de to hovedroller, Chris Gere og Aya Cash, der spiller Jimmy og Gretchen. De to skuespillere er fremragende i den her tv-serie, og det er en forbrydelse, at de ikke har fået alle tv-priser i hele verden for deres arbejde i den her serie, fordi det har de virkelig, virkelig fortjent. Første sæson af You're the Worst bevæger sig ganske stille og sikkert mod en dramatisk nedsmeltning i slutningen af årgangen. Det næstsidste afsnit, der er jo så 10 afsnit i første sæson, det næstsidste afsnit springer 2,5 år tilbage i historien, og vi ser hovedkarakterernes rejse mod det bryllup, der satte det hele i gang i første afsnit. Og så får vi fyldt nogle af hullerne i historien ud, og vi forstår personerne lidt bedre. Og det er meget sjovt, fordi der sker noget meget dramatisk i slutningen af 8. afsnit, så tager man det her break og går tilbage og ser hele optakten i 9. afsnit, og så havner vi i 10. afsnit, som udspiller sig til den her barbecue-fest, hvor vi bare har den ene dramatiske afsløring efter den anden. Og det er sådan rimelig tåbeligt og overgivet det meste af tiden, fordi det er meget af igen Lindsay-karakteren og Edgar-karakteren, der er delvis der med, og så Becca-karakteren, som er hende, der blev gift i første afsnit, det er de karakterer, der går amok og laver sjove ting. Men midt i det hele, så bliver der altså tid til at tage det centrale par, Jimmy og Gretchen, og bringe dem sammen og gøre det i finalen, altså første sæsonfinalen. Og det er ret smukt, det er ret perfekt. Og i sidste afsnit, der har Jimmy ganske enkelt en fantastisk kærlighedserklæring til Gretchen, som vi lige skal høre. My entire life, I've been obsessed with trying to live the life of a writer. Just full of loneliness and suffering. But over the last 2 weeks, what I have finally realized is that the worst possible draft of my life it's the one without you in it. I hate it, Gretchen Cutler. But you goddamn floor me.
Og det er så derefter, at de to bliver enige om at tage chancen og blive et par. Og det er meget sjovt, fordi det er jo på ingen måde afslutningen af serien. For det at være et par og forblive et par, det er lige så stor en kamp som at prøve at blive et par. Og det her, altså You're the Worst, er ikke en af de der serier, som forsvinder, hvor hele magien forsvinder, når de to hovedkarakterer ender sammen, som for eksempel det gjorde i Moonlighting eller sådan noget. Nej, tværtimod, jeg vil lige sige, det er så her næste store hurdle kommer, det er altså at blive sammen, og det er så det, som anden sæson vil komme til at udforske. Jeg mener, jeg synes, You're the Worst er en dybt vanedannende serie, og jeg er så forelsket i Jimmy og Gretchen, og i hele ideen om, at de skal prøve at være sammen og være et par. Og det er en virkelig sjov og sød og fantastisk serie, men det er også en hård serie at se på nogle punkter, fordi vi skal jo ikke glemme udgangspunktet oprindeligt, var jo, at vi har to modbydelige mennesker, der mødes, som måske på hver deres plan er dybt ødelagte indeni, og så bliver de forelsket, og så er det altså, og så følger vi dem. Det er meget fint alt sammen, men de er altså stadigvæk modbydelige mennesker, og de er stadigvæk lidt ødelagte indeni, selvom de bliver forelsket hinanden, og det er jo så det, der skaber det interessante drama. Serien fortsætter som sagt i anden sæson, og hvis man troede, der var dele af denne her sæson, der var mørke, så er det intet mod, hvad der venter i næste sæson. Og hvis man troede, at der var scener i denne her sæson, der kunne gå for at være reelt drama, altså sådan voksen, seriøst, ikke komediedrama. Hvis man troede, der var sådan scener i den her sæson, jamen så er det igen intet mod, hvad der venter i næste sæson. Jimmy og Gretchens kærlighed kommer på en meget hård prøve, og det er en meget dramatisk rejse, de skal ud på, men tro mig, det er en rejse, man ikke må snyde sig selv for. Oh shit. We're gonna do this. Shit. We're gonna do this, even though we know there is only one way this ends. Whether in a week or 20 years, there is horrible sadness and pain coming, and we're inviting it. God, I love what you think. You're the Worst Season 1 er ude på amerikansk DVD, men jeg må indrømme, jeg købte simpelthen HD-udgaverne på iTunes i stedet for. De står meget flot. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra serien. Der kan du også abonnere på dette show, og du kan sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.